Alle sammen, velkommen tilbage til En Dag på Gården. I sidste episode, der fik jeg hentet det sidste græs til køerne deroppe. Og fået dem fodret herinde, så de har dejligt meget græs. Og det kan vi lige se, hvis vi lige tager og åbner her. Sådan der. Og der trænger egentlig også til at blive fejret. Men det når jeg ikke nu, fordi jeg har jo et projekt med at få resten af marken deroppe slået. Og det er... bliver det første, vi skal i dag, det er op på vores dejlige græsmark deroppe bagved. Og have slået, og så skal jeg have fundet ud af, om vi kan få fat i en høvænder af en eller anden art. Jeg må ned til forhandleren og høre ham ad, om han har fundet ud af et eller andet. Jeg har bedt ham om at lede efter en høvænder til mig. Så hvis alt går vel, så er vi snart de lykkelige ejere af en høvænder, så vi kan få vores græs vendt. Og få lavet en masse dejlighed til køerne, så vi kan få givet dem noget power food og hvad de ellers lige skal have. Vi skal over og have fat i gårdlæggeren herovre, eller krimperen. Der er selvfølgelig forskel på en skårlægger og en krimper, men jeg tror faktisk sådan som den her, den er bygget op, så tror jeg måske at det er en krimper. Så lige ser man jo en bagrude der er lukket, det kunne jeg der. Sådan der, så skal vi ud. Så skal vi om at have den her sat på. Så kører vi der. Og en PTO. Og selvfølgelig nogle slanger. Så er vi egentlig ved at være klar til at få den der løfter, der får den pakket sammen. Og så køre op på marken igen. Lige have døren lukket. Sådan, og så kan vi lige hæve den domme. Og så håber jeg, den følger med udenom det træ, der er ikke i orden. Og så skal vi lige udenom det træ her også, selvfølgelig. Og her behøver vi jo heldigvis ikke at lukke, som de fleste de allerede ved, fordi vi har fået sat egen op nede ved køerne. Sådan. Brændstof, jeg har cirka en halv tank på, og det må være nok til det, vi skal om at lave lige nu. Vi vil bare se, vi skal op alle de her grusveje her. Til højre. Og lige snart vi har den her høvænder, så skal vi have det vendt. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt at vende det to gange. Men det får vi at se, når vi går i gang med at vende. Om det er nok med en, eller om det skal vendes to gange, så vender vi det selvfølgelig to. Vi har presset en masse små baller, som vi skal have smidt op på vores vogn og have kørt hjem og smidt ind i stallen eller ind i laden, hvor det nu ligger. Jeg tror, jeg kunne selvfølgelig vælge at stable dem, så kan der være mange flere, men jeg tror, med det antal, vi skal bruge, og området derinde kan vi jo ikke rigtig bruge til andet, eftersom at der er en træplade for, så vi ikke kan komme derind og holde med hverken maskiner eller nogen som helst ting. Så tror jeg, at vi egentlig bare smider dem ind, ligesom de er blevet nu. Og der kommer jeg da lige lidt for langt over. Så kommer den her nede vores dejlige store græsmark. Som jeg havde en lille snak med mig selv om sidste gang, om den egentlig var større end den anden. Det tror jeg egentlig ikke, den er. Så er der en indkørsel her. Det er faktisk allerede begyndt at gro. Det er jo faktisk mega godt, det er det. Jeg skulle måske egentlig starte om bag ved det hjørne der, men det er ikke nemt at komme om med den her. Vi skal lige have kørt et par omgange mere, så vi kan komme rundt. Og nu bare lige starte der. Sådan der. Og vi lige den startet op, og når den er op, så kan vi sænke den. Så er det jo bare derned af. Det gror utrolig hurtigt græsset herovre, men det er jo sådan set lige meget. Jeg ville egentlig gerne, hvis jeg kunne nå at køre noget gylde ud på det. På det gødet. Så det kunne give lidt mere. Men nu må vi se, om vi når det, og hvor meget det eventuelt kommer til at give. Men det er første opgave i dag, det er for det her slået. Og det vil jeg lige gøre i en fart. Kør hvad, to omgange mere. Den her så en mere.
Så tror jeg, jeg har det for, at jeg skal bruge. Så lige køre lidt langt ud her, så kommer den nemlig rundt i en vinkel. Sådan. Og så er det bare derudad. Så var det ikke længe, inden vi er færdige med at slå den her græsmark. Og det har faktisk gået rigtig, rigtig godt. Det er en super dejlig blå maskine, som Martin han kom ned med en dag. Han lige havde det over os. Så lige op her, så er der lige en lille bitte kile længere op også, som vi også lige skal have. Så er vi ved at være der. Så er det bare den her høvende, vi skal have fundet ud af et eller andet med. Jeg vil helst ikke køre tværs over en græsmark. Det er derfor, at jeg har kørt fra den ene ende til den anden og prøvet at planlægge så nogenlunde, hvordan man kunne undgå alt for meget spildtid ved at ligge og køre frem og tilbage. Så derfor har jeg kørt op til enden hver gang og kørt ned i foræret. Det er egentlig fordi, at... nu laver jeg nok også held i dag. Nej. Det er, når man kører på en græsmark. Typisk så kører man egentlig ret stærkt, både når man slår græs, og når man gøder, og når man laver alverdens ting og sager. Og hvis der så er en eller anden, der lige har kørt tværs over, så kan det sagtens give en hel masse rystelser og hoppen i traktoren, og det er man overhovedet ikke interesseret i. Så derfor valgte jeg at køre ned til enden, hver gang jeg skulle vende. Men det var det job. Og det gik super dejligt. Og nu tror jeg, at jeg vil gå ned mod forhandleren og høre ham ad. Det tror jeg egentlig bare, at jeg gør, inden jeg kører hjem og sætter min skårelægger. Så kan jeg egentlig også lige få tanke, når jeg er dernede. Så fik vi tanke for 155 euro. Super godt. Jeg tror lige, at jeg flytter traktoren en lille bitte smule, så den ikke står alt for meget i vejen. Hvis der kommer andre hernede. Jeg tror lige, at jeg prøver at sætte den her over. Der er faktisk overhovedet ingen maskiner hernede mere, så der holdt jo... jeg tror, det var Martins store klas med såmaskine. Ja, nu holder jeg nok nærmest samme sted som sidst. Det er sådan set egentlig lige meget. Jeg render lige hen og hører ham ad, om han kan skaffe en høvender, og så... er der egentlig også nogle andre ting, som jeg lige burde prøve at drøfte med ham. Så fik jeg en rigtig god lang snak med ham. Jeg skulle måske have standset traktoren, for nu har han jo faktisk stået og brugt en frygtelig masse dieselolie, imens jeg har stået og snakket med ham. Men det er nu lige meget. Jeg fik snakket lidt med ham om, at der kommer
Den høvænder, han har snakket om før, den skulle gerne komme ind. Det er en meget, meget lille høvænder. Og den var utrolig billig, så han den er selvfølgelig velholdt. Men billig. Og lille. Og jeg aftalte egentlig med ham, at, at få en samlet pris på at købe en lille høvænder, og så få lavet service på min IHK, som jeg kører i, fordi den er nok lige gået nogle timer over service. Og han anslog bare lige en pris, og så nævnte han 1000. Det er jo mange penge. Men for både at få lavet service og få købt en maskine, så synes jeg egentlig, det var fair nok. I mange gange, så hvis man regner det nøje ud, så har det måske blevet 982 eller 1098 eller et eller andet, men jeg tog ham for de 1000. Og når den høvænder, den kommer ind, så kontakter han mig. Så skal vi selvfølgelig op og have den hentet, og så sætter jeg min IH-case. Og så kunne jeg låne en traktor af ham, imens de lavede service. Han havde anslået det to en dags 10 eller to. Fordi det er alt, der skal skiftes. Og derfor synes jeg egentlig, at det var ret billigt at få det lavet. Fordi det er ret dyrt at få skiftet olie og hydraulikolie og alle de ting, der er. Og så nævnte jeg for ham, hvis han lige havde en rød farve, så kunne han da måske også lige plet min traktor lidt hist og pist. Eller i hvert fald give mig maling med hjem. Og det må vi lige se på, sagde han. Så spurgte jeg ham ad om, hvad en damprenser, den koster, eller en hedvandsvasker, eller hvad man nu lige kaldte dem. Han kaldte nogle damprenser. Dem har han ikke brugt. Dem har han kun i nye. Og den kostede 3500. Og det jeg sagde ikke ja til, at han skulle bestille en hjem. Fordi det er ikke noget, han bare lige har stående. Men det tror jeg måske også, at jeg bruger nogle penge på, så jeg kan få alle mine maskiner vasket. Så de kan blive rigtig, rigtig flotte. Se om vi kan få den her bakket derom. Uden at ramme hverken mure eller noget som helst. Den her, den burde måske bare stå et lidt bedre sted end lige nøjagtigt her, hvor jeg har valgt at sætte den. Fordi det var da måske det dummeste sted at sætte den her ind imellem alle de træer her. Sådan der, så skal vi lige have den holdt ud og have den sænket. Sådan der, så skal vi lige have åbent døren. Og så skal vi ud om at have slanger og PTO og den der. Næste opgave bliver egentlig at tage min harve, som også trænger til at få en ordentlig tur. Jeg ved ikke, om jeg skal give det hele. Det kommer en lille smule an på. Jeg er nødt til lige at have en snak med Martin om, hvad han synes. Jeg skal, om jeg skal blive her, eller hvad han lige synes. Fordi vi har ikke rigtig snakket om kontrakter eller noget som i hvert fald ikke noget fast. Altså, jeg har fået min første løn. Vi snakkede jo egentlig ikke om, at han virkelig gerne vil have mig. Han har sagt, at han synes, at det er rigtig godt, det der bliver lavet, og det kan han jo se. Men jeg vil gerne lige have helt på det rene, inden jeg går i gang med at bruge alt, hvad der er af penge på gården. Så skal vi lige have den der hævet. Sådan der, så skal vi nemlig lige op, og skal vi lige have døren lukket. Så skal vi op og have harvet vores møg ned. Op på marken heroppe af vejen. Den ligger faktisk ikke ret langt fra gården af. Hvis man bare kunne køre tværs over, men det kan vi jo ikke. Så vi tager turen ned ad grusvejen en gang til. Det her grus her, det må være stampet noget sammen, for det er den eneste vej ind til gården. Så det er nok mega hårdt. Det er rart nok, så bliver det jo ikke mudret, når man kører på det. Op ad de her voldsomme bakker. Og til venstre her. Det er marken dernede, som jeg skal have kørt møg ud på. Og om det bliver med den traktor her, når den skal til service, eller om vi bruger den, vi låner til det, den må nok kunne slæbe en møgspreder. Det prøver vi lige at få at se, hvordan det lige kommer til at hænge sammen. Ja, det bliver dejligt lige at få traktoren serviceret. Så må vi se, om
vi skal beslutte os for at købe en vasker til 3500. Jeg synes, det er mange penge. Men den er splinter ny. Han sælger dem slet ikke i brugt, fordi det vil han ikke. Det er kun nyt, når han sælger sådan noget. Vi har hen forbi hovedvejskiltet og så ind til højre. Så får vi jo faktisk også lige alle de her ukrudt heromme havet ned. Sådan. Herind. Så kører vi lige over i den anden side herover og starter. Sådan, og så får vi den lige bakket ned i hjørnet dernede. Cirka der, hvor min mark den går til, og den er ikke ret meget bredere end traktoren. Så det er jo bare at køre herinde ved kanten. Det kommer til at tage noget tid at have den mark her. Men så er den også klar til at så. Ja, den skal arbejde lidt op ad bakken her. Lige udenom lygtepælen der. Ja, så er jeg nu ikke inde bagved. Det tror jeg ikke, jeg gør. Den kører jeg nok bare let og elegant udenom. Det er jo vist for omfattende, hvis jeg skal det. Nu når vi lige kommer herned, så tror jeg, vi kører et stykke over og kører op igen, når vi lige får den hævet her. Og så skal vi lige se, hvor langt vi skal over, fordi vi skal helst ikke køre alt for langt imellem. Vi skal egentlig heller ikke vende med det samme. Hvis vi nu bare kører den vej her, så er det ikke alt for langt. Og så kan vi lige sætte den der. Så vi så nogenlunde lave noget foraf ud af det. Og det bliver selvfølgelig også en kile, vi får lavet her. I marken, den selvfølgelig ikke er helt lige. Det ser ud som om, at det bliver et rigtig godt såbed, vi får lavet ud af det. Så får vi jo også gang i vores lille. Det passer faktisk lige med hjørnet hernede cirka, hvis jeg altså har kørt lige ud. Ah, det har jeg ikke helt, men det bliver der tæt på. Så kommer vores Ford 5000 jo også lige lidt ud at arbejde igen. Den har ikke lavet for meget på det sidste, synes jeg ikke. Op med den, og så over. Og ned herover. Her bakker jeg lige ned en gang til, fordi så har jeg lige noget at holde på med traktoren, når jeg skal til at have havet foræret. Sådan der. Den når sammen på det hele. Så er det bare frem og tilbage for vores kalk og vores møghav ned, så har vi et rigtig godt såbed, vi kan forhåbentlig få nogle dejlige afgrøder ud af, som giver en frygtelig masse afkast. Det er i hvert fald min plan.
der mangler vi kun et lille stykke af vores forager. En gang op her, og en gang tilbage, og så mangler vi det lille, meget lille forager op i den anden ende hop, op ved bækken. Nu vil lige se, om vi lige kommer ordentligt udenom det træ der, det gjorde vi. Det er egentlig godt vende her. Fordi der kørt ned i den anden ende dernede, der tog jeg lige op langs med. Og det er kun lige det her. Det er ikke kun ukrudts skyld, der gør det. Der ligger faktisk også lige en lille bitte smule gylde her på det her plov. Jo, det er måske kun lige her. Det tror jeg, det er. Så har vi næsten fået det hele med. Op med den. Så kan vi køre ned og tage det lille forager hernede i den anden ende. Og så er den mark klar. Den blev sået. Vi skal ned og have købt nogle sække såsæd. Og jeg tror, at jeg vil se, om jeg ikke kan købe nogle flere den her gang. Nu har jeg jo lidt flere penge i kassen. Og det er egentlig også rart nok, at vi ikke behøver at køre det ned hver gang. Fordi vi har jo den mark her, og så en mark mere, vi skal have så. Men den er jo slet ikke startet på endnu. Jeg kan have møg. Den låner altså lige gummigeden. Sådan der her. Jeg tror lige, jeg bakker over. Jeg tror lige, at jeg kommer ikke helt ned i det hjørne hernede. Jeg er nok nødt til lige at gøre. Fordi det betyder ikke så meget. Jeg tror måske godt så, maskinen kunne have klaret at køre igennem det gylde der. Fordi det har nok været knastør, da vi skal i gang med at så. Men det kan vi jo komme forholdsvis hurtigt nu. Ned med havn igen. Og en gang mere herovre, så er vi ved at være der. Sådan. Vi kan jo egentlig lige så godt bare vende. Fordi vi skal jo egentlig ud af marken, når vi lige er færdige her. Og ja. Så sætter vi den ned forhåbentlig for sidste gang på den mark her. I denne omgang. Hvor lige nøjagtigt den kan gabe. Det kunne den godt. Op med den. Der kommer ingen, men vi hælder lige på naboens flotte træer derovre. Så er havnen klar til at blive sat om igen. Den sætter vi jo selvfølgelig bare lige herover, hvor vi er to. Så kom jeg måske lidt dumt ind. Ej, det går. Nu står vores majtaske jo ikke her mere. Så tror jeg, at det kommer til at gå rigtig godt. Vi sætter der, sådan der, og så skal vi lige have åbent der. Og ud. Og må have den spændt af der. Sådan der. Så næste opgave bliver egentlig at høre ned og få fat i vores gamle strømaskine, eller hvad man nu. Jeg ved ikke, hvad jeg lige skal kalde den. Det er den der, der gærer ballerne i stykker. Den skal vi lige have et par halmballer. Shredded, eller jamen det, jeg ved ikke lige hvad jeg skal kalde det, men vi skal i hvert fald have noget til at strø køerne i. Og så skulle jeg måske blive færdig med at bruge den, finde et andet sted til den. Den ikke står lige heromme. Jeg tror måske den her gang, der tror jeg måske at jeg tager og så bare trækker den lidt frem. Sådan stadigvæk står her inden, sådan at alt halmen det egentlig lander heromme i stedet for. Jeg skal selvfølgelig også holde, så jeg kan komme ind med min... Ej. Nå, det, jeg finder lige ud af, hvordan jeg lige gør det, fordi jeg skal helst ikke rende alt for langt med de baller der. Det har jeg ikke lyst til. Så må vi lige prøve at... hvor det er, vi skal... Det er der. Og ud igen. Kom og have den her. Haybuster står der. Så er den egentlig ved at være klar. Jeg tror måske, at det bedste vil være at trække den længere ud. Selvom det ikke er mange baller, jeg skal have. Her orden, jeg trækker den her ud. Tror jeg måske, vi sætter den et andet sted bagefter.
Jeg er nødt til lige at trække net frem, og så lige prøve at få den der koblet ud. Prøve at hoppe om og se, om det ikke er. Så lander det der, og så kan jeg godt komme forbi med min lille Ford. Åbner lidt derind, og hopper over og tager ballet. Smider ud. Vi har et par stykker. 4, 5. Okay. Det bliver dejligt at få fyldt op herinde, fordi det tønder jo lidt ud i dem efterhånden, som vi bruger af dem. Hvad er det den der? Jeg er bundet godt med 3 stykker snor eller strik, eller hvad man nu skal kalde det. Men dem får jeg lige smidt i, og så får jeg lige forhåbentlig lagt en ordentlig dynge halm her, som vi kan bruge til at strø vores kør i. Op med den. Jeg ved ikke, om vi bare skal fylde dem alle sammen i, og så gå ind og starte, og så... Nå, det kigger jeg lige på. Så jeg valgte at smide alle sammen i, og så må vi så se, hvordan det kommer til at gå, når jeg starter den op. Så ind og sidde ordentligt, og så skal jeg lige have den startet en gang. Så vi... Ja, så er jeg spændt på. Der står også, at der bliver mindre og mindre deroppe i. Nå, det giver nok en... Frygtelig stor dynge. På en balle. Lige han startet. Så den bare drejer rundt og... Kværner og kværner og kværner. Alle vores baller. Køren de bliver så glade, at de får frisk. Halm de kan ligge i derinde, det bliver super super godt for dem. Så får vi det gjort, og så skal jeg om og hente vores Ford, og så tror jeg, at jeg tager en lille skovl. I stedet for at tage møgkrabben derop. Så jeg vender lige tilbage lige snart, at al halmen er tømt ud af vores haybuster. Så blev den tom. Så folder vi den lige sammen. Så tror jeg egentlig, at jeg kører rundt om laderne her. Og kører over og sætter den ved siden af møgsprederen derovre. Så tager jeg møgsprederen og kører ind ved siden af mødingen og står. Ej, det kan være, at jeg lader møgsprederen stå lige nu. Jeg skal have gjort et eller andet ved området om ved mødingen derovre, så jeg kan få et flot område ligesom her. Der er bare lige nogle flere træer, jeg skal have fældet heromme. Det er ikke så nemt at komme til, når jeg skal til at ligge og køre zigzag ud ind imellem alle de træer der. Den kan stå lige der. Den med slangerne og PTO'en og op med pløkken. Og så kan vi egentlig godt køre om og ind med den her. Den skal vi ikke bruge, men nu skal vi have den der dynge halm kørt ind til køerne. Så behøver vi ikke lige at gøre det de næste dage. Jeg er nok nødt til at lukke døren. Kommer vi aldrig ind her. Er ikke meget plads at gøre med. Og sådan der. Og så kan vi godt lukke og hoppe ud. Og lukke den der. Vi lige få den her lukket. Sådan der. Vi går over hen vores dejlige gamle Ford 5000. Den skulle gerne stå lige herinde. Stå der. Op i den. Og få den startet op. Så er det bare om at sætte og smøggrab. Den burde måske også bare stå om med møding, men kan jeg lige stå her til at starte med i hvert fald. Lige den skovl der er på. Jeg ved faktisk ikke om der... Jeg tror der kan være lidt mere i skovlen end der kan være i møggrappen, men det er det skal ikke helt sikker på, når det nu er løs halm der er tale om. Så den der gamle balle der står der, den burde jeg måske også få gjort et eller andet ved. Kunne jeg måske have taget i stedet for. Så har vi lige en ordentlig skovlfuld, og den 900 og et eller andet er der.
det var måske også lidt dumt, det her. Den måde, jeg lige kom ind på, der... For næste gang, så tror jeg, at jeg drejer helt, bakker helt over til mødingen, inden jeg kører herind. Så har vi lige at smide der. Og så bakker helt over til mødingen her. Og så kan jeg nemlig komme den her vej rundt, håber jeg. Kan jeg så ikke helt. Og det kræver nok lige lidt øvelse. Jeg skal også lige ud imellem med de pæle her. Der er mange ting, jeg lige skal huske. Sådan. Bakker helt herover. Og drejet herind. Burde jeg jo kunne køre lige herud. Eller lige herind hedder det. Og så det tager jeg bakker over en gang til. Så er der nu er ved at lige at have fundet af grundprincippet. Sådan der. Og den sidste skovlfuld. På den omgang så har køerne et dejligt frisk halm at ligge i. Inde i stallen. Kommer der jo selvfølgelig lige en ko gående ind i stallen, mens jeg lige nøjagtigt skal ind og have læsset det her af. Og den er jeg nødt til lige at gane her væk, så jeg kan komme en lille smule videre i teksten. Så fik vi strøet vores dejlige kreatur i dag, og nu skal jeg ud og have lukket herind. Det kan godt være lidt svært at se det derovre, når det er så mørkt. Men det bliver jo hurtigt sent. Så fik vi det lukket om og ind med traktoren. Vi lader bare den skovl her sidde på. Det kunne jo være, at det var den, vi skulle bruge næste gang igen. Det kunne nok måske have bakket den. Det er nu lige mig. Jeg kan bare hæve hen over iseltønderne. Sådan der. Ned med den. Der. Og sluk. Og lyset. Sådan, så skal jeg have lukket. Her indtil. Vi har lukket det hele, vi har lukket om ved køerne, og vi har fået flyttet en maskine. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.